Lad os se, hvor du skal hen. Det er blå række, står der. Nå. Bare lidt forbrug. Ja, this one. This one. Ja, jeg tænkte, at så har jeg kørt 4 timer, så har jeg lige 2 fulde stints. Så har jeg 2 fulde stints i tørvejr. Så har jeg 2 fulde stints i tørvejr. Ja. Jeg tænker, jeg kører et kvarter, og så kører du, og så går jeg ned og vækker Bing. Og så kommer Bing i bagefter dig. Hvis du kan klare det. Ellers så siger du bare til, når du vil ud, så er Bing klar. Yes.